Hej, og velkommen tilbage her til World of Warships Closed Beta. Jeg tænker, vi lige tager en enkelt kamp mere, og så, ja, jeg tænker, at videoerne fremover bliver nok et time og kvarter cirka, kommer an på, hvor lang kampen varer. Jeg tænker, det bare bliver kampe. Bare en enkelt kamp i, ja, hver lille video. Så I skal sidde clean til skærmen i alt for lang tid i gangen. I mundskyld af sidste video, den blev så lang, som den nu gjorde, men der var jo en del lige at fortælle, og jeg var lidt irriteret over den første battle, jeg spillede der i den video, fordi, ja, yeah, det var lidt noget gøjl. Det fungerede bare ikke rigtigt. Hold kæft, hvor der ikke særlig mange på lige nu, mand. Hvorfor fanden sidder også i K? Lortespil. Der blev sagt random battle. Random battle. Der skulle gerne være nogle flere herinde. Ah, ja, perfekt. Nej, men altså, første kamp i går, eller ja, det var også i går, men ja. Første kamp, jeg spillede, som også er i den første video. Det gik bare ikke så godt. Det gik ikke så godt, som jeg gerne ville have det til. Så det var også der, jeg lige tog en kamp mere. Det gjorde ligesom, videoen blev lige noget længere. Så ja, det er igen lige, hvordan tingene lige går, altså ja. Man kan jo sagtens vinde her en lortekamp, hedder det. Men om ikke andet, så er jeg i hvert fald glad for, at der er ikke lukket base nu. Både så man kan få noget video ud nu, og ja, starte noget af alt den velfortjente hype omkring det spil her. Og så også, at der kommer nogle flere ind i betaen. Problemet var på alfa, når vi peakede, så var der måske 400-500 spillere på højst. Og så er det altså eddermændig svært at komme ind i en kamp, fordi 500 spillere bredt ud over fire forskellige classes på 10 tiers. Det er altså ret mange, der sidder i forskellige tiers. Og så endte det tit ofte med, at man havde sådan en kamp med 3 mod 3 og sådan noget. Eller også så kom sådan en tier 8 som mig ind mod en tier 2 og sådan noget. Og de kan jo, ikke, jo, de kan godt dræbe mig, hvis de er ekstremt heldige, men som hovedregel, så kan de ikke gøre en skid, og så... Ja, så er de bare til scene til at fjolle rundt på mappet og have med på holdet, så... Jeg tror egentlig sådan som... Altså nu, hvis I kan se det nok godt se det på skærmen, der er noget grønt her op til tier 9 og grønt i tier 7 også. Hvis jeg ikke tager meget forkert, så er det... hvad hedder det? Så tror jeg, det er den optimale tier inden for den, vi prøver at rate ind for. Men jeg tror, den kan gå 2 tiers op og ned. Så det vil sige, jeg tror også, vi kommer helt ned i tier 6 og helt op i tier 10. Men jeg er ikke helt sikker på, hvordan den lige fungerer, deres matchmaking her. Der har også været mange problemer med den. Jeg ved ikke, om de har fået fikset det. Men i hvert fald i alfaen havde de mange problemer med aircraft carrieren. Som problemet simpelthen var, at ja, nogle gange så var der en aircraft carrier på det ene hold, og så var der tre på det andet hold. Og det var sådan lidt noget gøjl. Kom nu i battle. Vi er 43 mennesker, så lad os sætte os alle sammen ind i én kamp. Ja, så kan jeg også bare tage et mindre skib. Altså lige nu ligger problemet, at vi er to, der ligger heroppe. Selvfølgelig, som man siger, så ligger der også nogen hernede, men... Der er ikke andet for at gøre end at vente. Og igen, så er det positivt, at jeg kan sidde og nyde lidt Formel 1 træning over på min anden skærm, så... Kevin kørte jo galt nu her til morgen. Kom muligvis til at køre en lille bitte smule ind i muren nede i Australien og noget. Men han skulle bare være okay i hvert fald. Der er ikke noget, der er ikke noget pis der. Han bitcher ikke ligesom Alonso gør. Så han er klar, han er klar igen. Jeg fik desværre ikke set den første træning her i nat, men det var også... Hvad fanden var det, klokken 2 eller halv 3 eller sådan noget i nat, det startede. Det var lige noget lala. Det fungerede ikke rigtigt. Og i dag skal jeg heldigvis først møde i skole klokken 10, så det... Eller... Nej, jeg skulle møde her klokken 8. Nu klokken er 2:08, nu kan jeg lige sige her om morgenen. Jeg skulle møde klokken 8, men vi har bare et ferie i hydraulik, og det er lidt noget gøjl, altså. I går brugte vi, hvad... Vi fik en opgave, og den brugte vi... Den blev brugt længe på at regne, den brugte 10 minutter på den. Så sad vi bare og samlede resultater også i klassen, mens læreren bare stod. Jeg ved ikke, hvad han lavede egentlig. Så samlede vi alle sammen resultater, det brugte vi 3 kvarter på, så holdt vi lige hurtigt en lille 5 minutters pause. Tilbage igen. Så brugte vi 10 minutter på at gennemgå den opgave. Og så brugte vi derefter, hvad fanden var det, 35 minutter på at sidde og diskutere, fordi der var en, der ikke mente, at opgaven gav mening. Og jeg vil så sige, altså, der var nogle af de andre klassen, der ikke rigtig kunne følge ham, men jeg kunne godt følge ham i det, han mente. Men stadig er det ikke, han havde ikke ret. Men ja, sådan er det. Så ja, så er der kamp. Så please sig det ikke mig mod den anden tier 8. Jeg gider ikke mig alene mod det store. Nej, men om ikke andet i hvert fald, så ja. Ja, jeg springer lige en enkelt lille time over. Det er ikke en time, der er nødvendigt. Det er ikke et fag, vi skal op til eksamen. Alligevel, det er bare et fag, vi har, åbenbart.
Der er ikke noget over til ringen. Så ja, der er han der, så mangler vi to deroppe. Lad os se. Mange konger mod en konger for Buki. For Buki. Chicago. Så han er der, ja, der vi bag har en enkelt encounter base der. Det vil sige, at de højsynlig også ligger herude. Han spalder sig ligger højsynlig der nu. Men det var det her, jeg snakkede om i sidste video, hvis der er nogen, der kan huske det. Skal vi tage stort tæt på. Det her, man kan se, vi kan se, at jeg kan ændre roret nu. Det vil sige, at jeg kan sidde og dreje på roret og alting, før det her kamp har ude startet. Ah, jeg tænkte, jeg lige hurtigt ville skrive lidt til de andre. Så de kunne se. At least we have a Congo to chew on. Ligner jeg faktisk ikke min konge, han lukkede ind. Er han der? Sejler han overhovedet? Nej, jeg skal nok ikke skrive til dem. Så det vil sige, at han er AFK og en gorilla. Jeg vil rigtig gerne have, hvis han snart vågner op. Jeg skal lige se, har han vågnet op? Hvor blev han af? Hvor er han af? Jo, nu er du sgu liv i lortet. Finally! Jeg tænker lige ret lidt op. Jeg tænker lige, hvor han bag ham. NDA, fuck den lort NDA, mand. Problemet er, jeg er pikhammerne bange for lige nu, at de sejler ind i capzone. Det vil sige, at vi kan ikke gøre en skid, fordi ham er gorillaen. Han... Hvor fanden skal han hen? Han har hørt... Altså bedømmet fra hans navn, så er han højst synlig polak eller et eller andet. Det er også derfor, han ikke har indset, at det er en encounter, så der ikke er noget at komme herned for. Lige nu sejler han bare ind i sindssygt farligt sejler ind. Men altså, de også sidder og skriver nu her, det er et sindssygt flot map, vi ser de bjerge herude. De spurgte, det er ikke en del af mappet, jo. Det er noget, der bare ligger uden for mappet. Det er bare noget, der ligger om bagved. Og det er så fedt, især når man kommer helt op i det område heroppe omkring. Det er virkelig fedt, og nu skal vi tage ind mod midten. Nå, hvorfor er der så disse bjerge lige her? Vi skal ind mod midten nu. Jeg ved bare, det er den lort, der lille homobøs for Boogie, der ligger derinde. Jeg tror bare ikke, min konge har fattet en skid. Jeg tror bare, han er en gorilla. Altså, jeg vil godt nok sige, hvis det her det bliver en defeat på grund af det pisse, og jeg bare vil gerne følges med min konge, så nej. Så kommer den ikke på YouTube. Det er simpelthen for dårligt, det her.
jeg skyder ind til cirka midten af capsulen umiddelbart. Jeg har ikke helt set langt. Jo, der var sgu en der. Jeg tænker, jeg lige gemmer lidt her bagved. Ja, det quote der ham der og deres lille søde fubuk der han skrev. Det er det der all your base up along, så jeg kan huske hvad spil det er fra. Au for helvede. Så lad det være. Jeg kan ikke lige huske hvad spil det er fra, men det er et eller andet gammelt spil, hvor det er sådan en japansk spil eller en ting der er sindssygt dårlig oversættelse. Så en virkelig dårlig oversættelse, altså ja, simpelthen bare så dårligt som noget kan være. Jeg var lidt bange for at jeg ikke ved hvor den sindssygt forvirrede lort det der står. Nej. No. Au, for helvede. Tog min turret. Dum. Skyder bare på, når jeg skal på den måde. Au, my ass! What? Den kan give mig røv, lol. Jeg vil så håbe på, at jeg rammer ham derinde, som jeg tvivler. De kan fandme dreje hovedet, det lort der. Jeg kunne lige bare sejle gennem capsulen. Jeg skal bare væk fra de to bøsser der lige nu. Heldigvis er kongen næsten død, og vores konge er på fuld HP, så lige nu skal vi bare kongen pille ned. Egentlig. Nu skal jeg bare lige dreje min guns også. Fish in the water. Fish in the water. Au, for helvede, hold så op med at skyde mig! Det er ikke sjovt. Tag begge mine bagerste turrets. Det er han sgu. Sådan der gør man fandme det, og jeg overlevede sgu endda. Jeg fik lige killet på ham der til sidst sammen med en tos der. Ja, og der kan man så se, hvorfor det var kongen var en gorilla, fordi han absolut insisterede på at sejle sydom, og derfor brugte helvedes lang tid på, at han kunne hjælpe med en skid. Oh well, I do not care, I won because I'm the best. Det er sgu da meget godt. Nå, jeg tænker i hvert fald, ja, vi ser lidt tal på det også, bla, kedeligt. Ja, jeg tænker, at vi cutter den her, og så ses vi næste gang.